De er ved at filme Lasse, der rider. Bare så du ved det. Bare så jeg ikke skal svare et eller andet åndssvagt. Og nu griner Lasse, fordi han ved ikke, at jeg snakker. Og det kan han høre, når han ser filmen. Han er lige været reddet på tvistur. Nu kan jeg lige skal filme lidt af det. Så sidder han og flagrer lidt. Nå, hvad med dig? Går det godt? Mm. Okay. Lykkes det så? Ja. Ja. Ja.